Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi lige sidste gang i season 8. Og det gør vi først sammen med Fondok, og så joinede Bimse, og så joinede en, der hedder Jeppe også lige kort. Det var sådan, at Fondok han var meget lavt tier. Han var i tier 70 eller sådan noget. Så han manglede klart en masse challenges, og det hjalp vi ham lidt med. Og så efterfølgende, fordi jeg skulle slutte, jeg smuttede sådan meget lige pludselig fra de andre, fordi jeg skulle spise. Jeg kunne holde med tiden. Så tog jeg lige et par solo games, og det gik heller ikke så godt. Men jeg hyggede mig alligevel. Nogle ting, jeg lige skal nævne. For det første selvfølgelig like og subscribe gerne, hvis I ikke har gjort det. Og det andet, det er, hvis I bruger koden KØNE, når I køber Battle Pass. Det kommer det jo i dag, når I ser det her, så er det en ny Battle Pass. Det er sådan lige nu, der har jeg 700 supporters lige pt. Og jeg har været helt op på 2.000 på et tidspunkt, så jeg er faktisk faldet en del, men det er jo sådan, det er heller ikke så meget at købe i Active Shoppen lige for tiden, og der er ikke så mange, der spiller det, som der har gjort, så det forstår nok. Men jeg tænker, at hvis jeg kan komme op på 1.500 supporters, så det vil sige næsten dobbelt så meget, som jeg har nu, det er måske lidt højt sat, men hvis det er, så giver jeg sådan en her væk, hvad hedder sådan en? Hvor er den? Den der. Så giver jeg det der væk. Eller hvis selvfølgelig, hvis der gift ting er der stadigvæk, så får 3.000 V-Bucks i shoppen. Men det er kun, hvis jeg runder de der 1.500. Og jeg skal nok sige til, hvis jeg runder dem. Hvis jeg ikke gør, så er det selvfølgelig bare ærgerligt. Så er der ingen V-Bucks til jer. Desværre. Nå, vi skal ikke kun snakke om alt med V-Bucks og Battle Pass og nye sæson og sådan ting. Det er sidste dag i season 8, og det hygger vi os med. Det får vi nogle clips af her. Det er også inde i cirklen. Åh, galt, jeg får lavet mange challenges nu. Ja. Er der vehicles eller kolde herinde, eller hvad sådan noget? Hot crashes tror jeg, der er det eneste. Ja, okay. Men hvad, jeg kan finde et bøl. Kom op. Hallo. En mere, der skyder. Jeg var ikke for langt. Oh fuck, det er lige på mig, det er sexy. Kom op. En mere. Nice. Nej. Hvor er han ned, mand. Jeg har en mats. Virkelig, hvor er han af? Han løber nede. Han er på dig? Nej, lige nede under ham. Han er lige nede af dig. Den bør ikke stiger. Hvor er han? Hallo. Nice. Lige fint lidt, han røg. Okay. Du er helt... En lidt nede under dig, den anden står helt nede. Han skal hard peek mig med en sniper. Han er nok den ind. Nice. Helt nede. Var det ham, der var low, eller? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ramte ham i hovedet, så ingen idé. Der er racer helt nede. Prøv at få race. Racer. Oh, what the? Oh. Okay. Oh, nice. Han hoppede bare ud, mand. Hey, vi vandt. Du. Og du klarede en masse challenges. Yay. Jeg fik et skin. Ui. Jeg kan se Mike, han er i chatten. Jamen, det så jeg også. Den her, den går ud til dig, Mike. Nu kører vi lige det her skin. Fiskemanden. Ja, med skoletasken. Og sådan der. Men hvad er det? Har du faktisk lige fået det skin der nu? Shit. Jeg skal sige, jeg er kun ja. 71. Nå, det er derfor, du skal klare dine challenges. Og jeg har klaret hele week 1 nu. Ui, vi er i uge 10. Har du taget det skilt herovre? Skilt? Ja, der er sådan et skilt her til en challenge. Lige her. Du skal søge den her. Mar fris. Det er faktisk stor fight her lige nu. Jeg er nok en. Kommer med en spørgsmål. Hey, hvad laver jeg? Okay, what? Et flæk han forlade der. Nu skal vi lande Junk Junction. Junk Junction. Hold da kæft. Junk Junction. Der skal du også søge et skat på. Junk Junction. Dang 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 dang
kan vi bare være vegetarer sammen og lave vores egen vegetarklub. Og så i den her vegetarklub, så slår vi alle kødspiserne ihjel og torturerer dem og og banker dem hårdt i hovedet. Det synes jeg lyder voldsomt. Skal jeg bare have ud og mappet med det samme, eller? Fuck, jeg lander for kort. I had one job, and I failed. Jeg har endnu bedre for den der. Nå ja, det var det, vi skulle. Jeg tror måske, det er optimistisk at få den her med i zonen. Med ind. Det kan være, der er folk i pladsen, jeg kan ramme. Og kan du ikke lige skyde mig op på den der bak der? Så kan jeg lige loot der. Hvilken? Op der, okay. Men hey, du skyder lige selv, for jeg ved sgu ikke, hvor jeg skal sigte. Mere til venstre, mere til venstre. Stop, der. Lige præcisely. Åh, det er genialt det der. Juhu! Nu er min kanon også blevet ekstra glad. Den strider lidt mere, end den gjorde før. Okay. Super. Hvor er han? Han er lige nede under mig. Der er ikke noget skjold. Hvis jeg nu knocker ham, så får han skudt med en kanon. Hvor er han? Han livede. Okay. Jeg tror, han tænkte, jeg ikke fik killet, hvis han livede. Men ja, det gør jeg. Men det er sjovt, det her spil, altså, og man det er super fedt, altså... Har man op, har ikke mere skjold? Nej, men jeg ved det. Ja, jeg kan godt se det. Super fedt. Man går nu væk. Det var dog utroligt irriterende. Prøv at se, jeg går all in for nok med den her kanon her. Ja, det virkede ikke. Så jeg går lige bag og rest mig. Okay. Jeg er lige bag dig. Kan jeg få lov til? De kommer nu. Oh shit. Stick it. Oh, nej, han kommer lige der. Okay, han har meget liv. Ja, han har stadig skjold. Ouch. Går du over mod? Selvfølgelig gør jeg det. YOLO. Okay. Kom med dig med. Nej, jeg er død. Var lige lov til det her, please. No. Men kom. Et. Se, alt under kontrol. Holy shit, man. No need to worry. Jeg fandt dem. Nice, jeg er ikke lige på dig. Åh, for. Fedt. Åh, fuck. En nok. Han døde af min trap som den ene. Åh, fuck. Jeg kunne jo ikke skyde. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at ramme? Altså, det kan jeg ikke rigtigt. Wow! Okay. Det var nok fint, at vi lige kunne loot på vejen. Fik du lige en guld AK der, eller? Nope, en guld infantry. Hvad? Hvad? Nå. No. Har du aldrig glemt, de er kommet også? Ja. Nå. Jeg kan godt stå, du er forvirret. Skattekort, skat. Okay. Vil du være min skat, så tag min hånd. Og kom. Jeg kommer lige om 2 sekunder, så skal jeg nok være der. Oh, nej, det behøver du. Det var bare en sang, ja. Men hvad hvis jeg gerne vil være din skat, så er jeg nødt til at komme hjem. Men det er jo det, jeg tænker, så er jeg nødt til at... Step it up. Step it up. Det er jo langt væk fra det blok. Vi skulle hen til det blok. Jamen det er jo ikke. Altså det er jo dig, der vil lige pludselig med for skat i hjert. Det er derfor, jeg ikke klarer challenges. Ja. Altså. Vi skal klare challenges. Og så siger du et eller andet. Hey, et skattekort. Altså. Han er headshotet. Han er meget low. Han er død. Nice mate. Jeg ved sgu ikke lige, det var der. Dommen går en OP. Lige pludselig, så var det der bare. Gå nu op nordpå. Nå ja. Det glemte jeg. Det er det rigtigt, det er det glemt. Det er Fondoks skyld.
Han, Jeg skulle lige have skat. Ja, du bliver lidt distraheret. Det er din skyld, det hele for den. Bimse spørger, skal jeg komme og babysitte dine challenges, eller hvad? Altså, hvis du spørger, om du gerne må være med, så nej, for jeg gider ikke at snakke med dig, din Selvfølgelig må du være med, hvis du har lyst. Bimse. Er det nogen med dig, eller hvad? Der er også en bold ved mig. Jeg håber, han er venlig. Det var han ikke. Helt ærligt, jeg står med en kanon, din spade. Jeg kan ikke ramme, jo. Nej, men jeg kan jo ikke ramme, du lige meget, når jeg kan ramme, altså. Jeg tror, min hjerne er kogt. Det tror jeg, du er ret i. Jeg har ikke kunnet tænke hele dagen. Det er heller ikke kunne, men det er på grund af fodbold. Det var ædermed, man lærte lidt. Det var den bedste kamp i... Ja, det var en 4-0 over Barcelona og gik videre i Champions League-finalen. Og de var bagud 3-0 inden kampen. Ja. Var de overhovedet videre på 3-0? Sådan eller så 3-3, så havde de da gået til forlænget. Nå, ja okay, for begge var ude, lige mange udebane. Ja, du er hjemmebane alle sammen. Alle mål blev scoret på hjemmebane. Ja, ja. Let's go, let's go. Du er mærkelig på den gode måde. Haha, jeg er mærkelig på den gode måde. Nice. Ja. Mangler du stadigvæk at smadre kaktus her? Ja. Så tager du den der... Så går vi på den! Vel! Tager du den, så lander du øst på. Ja. Drenge, der er et helt hold her ved mig, så jeg... Yes! TTV, altså! Jeg committer, og så tager jeg lige skiltet først, og så lander jeg... Håber jeg på at få et våben. Nej, lad nu være! Okay, jeg fik den. Hallo, drenge. Yes! Jeg kommer hen til mig her, og så hopper jeg ud over map. Oh my god, der er en, der lander virkelig sent. No kill for you, bitch! Undskyld. Hvad? Jeg landte bare derude. Jeg tror helt... også, jeg skal ud og commit. Cactus Farm. Minecraft. Og så Bimse MC. Du kan godt bare skyde dem, bare du må ikke farm med dem. Ja. Men det larmer. Det er rigtigt. Det tager længere tid. Mange år. 12. 25. 30. Nå, fedt. I små tæller også. Velkommen tilbage til Cactus Farming Simulator 2017. I dag er det mig, Fondok, som spiller Cactus Farming Simulator 2017. I dag der skal vi lære et spændende trick, som handler alt om mønstre. Det er altså, hvor hurtigt vi kan, og hvor effektivt... Ej, prøv lige. Hvor hurtigt vi og effektivt, som vi kan farme de her kaktusser. Hvis du har tænkt dig at gøre det samme som mig, jamen så vil jeg foreslå, at du liker den her video og skriver en fed kommentar. Og husk selvfølgelig at subscribe på kanalen for flere Farming Cactus Simulator 2017-spil. Og vi venter på 2020-udgaven. Ja. Hvis du lige 60 ser på det der. Ja, det er ikke. Det er ikke en løgn. Velkommen til Fondoks Death Simulator. Hej, velkommen til Death Simulator 2016. Hvorfor går vi nedad? Det var 17, og nu er vi 16. Det går nedad, det går længe, IQ. Okay. Nå, nu er jeg mest. Og helvede, jeg lander for kort igen. Så var det også. Ja. Det var Bimse, der sagde det i går. Fordi han gør det hele tiden, og nu gør jeg det også. Jamen, så hvad du gør det ved mig? Hvad? Jeg lander for kort hele tiden nu. Velkommen til mit liv. Jamen, det er det. 2000 games, aldrig land godt. Jamen, det er det, jeg siger. Fanden ikke, du har løbet forbi den her i... her ved Isbos-skulpturerne. Hvad? Hvis folk der kigger på din markering. Det er oppe i bakke, det her, det... det er det. Nu kan du markere en sløb, håber han kommer over, så. Ja, logger ham. Loot? Der er en battlestar. Nej, der er ikke. Jo, det er så. Er det ikke? Nej, det er. Hvorfor? Nå, jo, der er. Ja, der er. Ej, ja. Jeg kan heller ikke forstå. Jeg har taget den. Åh, godt. Så har du lige 2 minutter. Han er low ham der. Double headshot. Det er noget loot, jeg lige skulle have. Det er ikke nødt at komme hen. Hvor var det, jeg skulle hen igen?
herover til Fatal, hvor solen kommer. Kan man nogen, der skyder? Ja, der er helt hold op ved mig, men jeg kan ikke sige noget, for jeg vidste, at du bare vendte rundt. Nej. Godt kønne. Så jeg tog min bold og stak af. Jeg har brugt din stik. Der var nogen lige bag for dig, men jeg gad ikke lige sende dig. Nej, det jeg tror jeg er det bedste. Jeg flygter også bare fra mig. Sindssygt, mand. Han lå ham der. Nice. Der er hold mere. For helvede. Det er nades. Ja, det er godt. Åh, helvede, de har mange nades. Jeg tror, jeg ikke tænkte det her. Jeg er død også. Okay, han er meget liv. Okay, han er fuld skjold. Så skal jeg skynde mig meget, hva? Ja. Åh, perfekt, Jonas, han. Mhm. Hvis man godt har lavet sin lektie, så må man gerne holde den fri. Frikvarter! Det var ikke så meget i noget med Bimser og Fondok. Men der er jo rigtig mange challenges til Fondok, fordi han har åbenbart, han laver dem åbenbart ikke, han spiller bare. Og så nu er han så i tier nummer 70, og mangler en del, og det er i morgen er det ny, eller når den her video kommer ud, så er det en ny battle pass. Men det er jo hans egen skyld, kan man sige, at han ikke har gjort noget før. Så jeg tænker, at vi slutter af på et par solo games, og så må vi se, hvordan det går. Jeg prøver at lande i tillid til os. Og det gør jeg simpelthen fordi, at de der leaks, som er der, altså ikke de der, som folk ind at finde, men det som Fortnite selv leaker, der er det, at dagens hint, som så i går, når I ser det her, men det var noget med, the future is tilted. Og mit gæt, det er, at der kommer sådan en fremtidsby her. En helt hvid by med sådan en masse ting, kapsler og alt muligt. Jeg ved sgu ikke, hvordan det ser ud sådan noget. Men en eller anden form for fremtidigt look. Er der et bum her? Der. Det er det, jeg tror. Det er selvfølgelig bare gæt. Nu har jeg en pump. Men der er bare ikke det samme. Tilted, det er bare ikke det samme lige de her hver dag. Men jeg gør da også for, at der kommer noget til at ske noget nyt her. Fordi altså, det er trist sådan et godt sted på mappet, at det bare er lort. Jeg har så kommet til at skæle med loot lake. Burde der næsten. Men det jeg håber allermest, udover selvfølgelig at jeg kommer til at skæle med tiltet, fordi altså, det er ikke nogen mening, at de har smadret det hele uden at bygge, at lave et eller andet ved det i en ny sæson. Dusty, fyld det op. Det er voldsomt det, jeg synes jeg. Jeg ved ikke hvad jeg troede. Min hund begyndte at gø, og det forvirrede mig, og så ville jeg væk, og så... Stupid game. Bam, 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 bam. Okay, kæmpe laser. Oh my god. Høj, hvor er det dårligt. Nå. Det fortjener jeg ikke at overleve det der. Det kan jeg godt fortælle jer. Hvad laver jeg? Oh my god, hvad har jeg gang i? Ikke spørg, for jeg ved det virkelig ikke. Jeg er lige glad med det samme, at jeg havde smidt min SMG. Jeg skulle... Ikke spørg, okay? Bloom. Hallo.
Tak. Prøver du at redeploy? Det har du, og du skjold. Okay. Vil du bare ved med at gøre det her? Ah, fuck. Ja, den. Ah, jeg vil ikke vælge det, jeg tænker. Megat. Ja. Jeg var en af de der, der prøver lidt meget. Og det er derfor, jeg ikke spiller så meget solo. Der er sgu mange af de typer der. Jeg sidder og chiller lige stille i en bold og hygger mig. Ja, sådan er det. Det bliver nok det for den her gang. Jeg orker sgu ikke lige mere i dag. Ja. Jeg glæder mig bare til i morgen. Fordi der starter en ny sæson, og så er folk hype på at spille igen. Der er ikke så mange, der hedder at spille lige nu her, og det er også forstået nok, fordi der er ikke så meget at lave lige nu. Men i morgen, der kommer til at ske en masse. Så det bliver godt. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Ja. Men hvis du kunne lide den her video, så smid gerne et like og abonner gerne på kanalen, hvis du vil se mere i fremtiden. Og så ses vi vel bare til season 9 i morgen. Eller, for jeg er det jo i dag, men om... Det er et video med det, så er det først i morgen. Ja, det er gængeligt. Okay, men hej.